Velkommen indenfor til Odds Profits Wimbledon optagsudsendelse. Vi har allerede været igennem en, hvor vi har kigget nærmere på danskernes chancer. I denne her kigger vi nærmere på, hvad der eventuelt kan have indflydelse, når du skal sidde og udvælge de bedste bets under Wimbledon. Og vi har fået selskab af en vaskeægte ekspert på området, Christian Pless. Velkommen til. Tak. En fornøjelse, du altid er kommet. Christian har selv været med til at spille Wimbledon på seniorniveau 8 gange. Det er mere end de fleste af os har prøvet. Og Christian, underlaget, det har vel en hel del at sige. Når du skal sidde og kigge odds, blandt andet. Ja, især når man kigger på Wimbledon. Det er et meget svært underlag. Det kan være et meget hurtigt underlag. Det kommer meget ind på vejret, vil jeg sige. Okay. Hvis man ser det vejr, som vi har herhjemme i Danmark lige nu, hvor det er rigtig, rigtig varmt, så kan græs faktisk gå hen og blive noget langsommere, end vi normalt ser det. Okay. Fordi så bliver det en lille smule høreagtigt næsten, og bolden begynder at stoppe op. Og det gør jo, at en spiller som Nadal og nogle af de andre mere hardcore grusspillere, at de får en større chance. Hvorimod, hvis du ser et fugtigt år, hvor det regner en del, og så bliver græsset det suger noget fugt til sig. Ja. Og så bliver det simpelthen hurtigere, og så sutter bolden en lille smule. Og det gør det jo hammerende svært at returnere. Så det har jo en indflydelse på, om man vælger at satse på en spiller, der er god på returen, eller om vi satser på en spiller, der kun har saven. Ja. Så. Men hvor lang tid efter det, altså oftest opstår der jo mindst et par regnvejrspauser i løbet af Wimbledon. Hvor lang tid efter er banerne fugtige efter sådan en regnvejrspause? Altså. Ja, jeg ved, det er mere det, de siger, det er som om de suger noget væske til sig. Okay. Så de kan godt nå at være tørre, men alligevel er banen bare hurtigere, hvis du har det her regnvejr, der er lavet i luften. Ja. Og normalt så ser vi jo regnvejrspauserne, det er også derfor, ofte har vi jo ikke set grusspillere og dem, der spiller lidt langsommere tennis, defensive tennis, klarer det så godt på græsset. Men vi har alligevel haft nogle år, hvor Asen, som er det valg, lige pludselig der kunne gøre det godt. Ja, helt klart. Ja. Jeg tror, han sagde semifinale også sidste år. Ja, det var man, ja. Djokovic betegner man heller ikke som en typisk græsspiller, gør man det? Nej, men han ligger lidt tættere på baglinjen. Ja. Han bevæger sig jo fantastisk, og det samme kan man jo også sige med Murray. Jeg synes, deres spilletype, de minder lidt om hinanden, at de ligger tæt på baglinjen og bevæger sig. Det er så godt, men de har ikke de her, hvor de bare brager afsted og slår vinder, vinder, vinder hele tiden, jo. Nej. Men det de to spillere gør, som sagt, de returnerer fantastisk, jo. Ja. Og det især Murray har man jo set de andre år på græsset, hvor han ligesom, det er som om, det er han vant til at bare lægge sig ind i bolden og bruge farten og så få dem i spil. Ja. Og vi andre måske ramte kun at kunne få hver tredje serve ind, så får han lige pludselig 3 ud af 4 ind. Ja. Og det gør jo en forskel. Så det kan være en rigtig god idé at tjekke vejrudsigten. Det synes jeg, især hvis man satser på at spille på en Karlovic for eksempel, eller Sam Querrey, og de her, som er gode græsspillere. Ja. Jo mere varme vi ser, jo tørre det bliver, jo større chance har folk for at kunne breake de her server. Så kan du se, selvom de er jo smart, at gå ind og vinde en græskamp. Jeg tror måske, han vandt en kamp sidste år, gjorde han ikke faktisk. Jo, og så slog han jo, han har lige slået Cilic. Ja, men altså, det er jo ikke hans underlag. Nej, det er det godt nok ikke. Så vejret kan være en stor indflydelse. Hvad med hjemmebanen? Hvor meget spiller det? Altså, jeg tror, det er jo hjemmebane for britterne, men det er jo næsten også en hjemmebane for Federer, må man sige. Ja, det er jo et sted, hvor han kommer. Jeg føler, han sig rigtig, rigtig hjemme, kan man sige, med så meget, han har vundet. Men jeg tror, ja, jeg synes, at de har brugt Murray fra ham i gamle dage, bare var de henvendt frem, og de har egentlig klaret det forholdsvis godt. De britter, hvor man kan sige, de har niveauet til at være top 100 spillere, ja. Så plejer det at være en fordel for dem. Så hjemmebane, der er noget... Det har jo bare en kæmpe betydning at have så mange tilskuere, der hæpper på en. Ja. Det er ikke så sjovt at have dem, hvor de står og buer en, hvis man ikke lige... hvis man slår på gode slag, så... Hvad med... Findes der sådan noget som en skrækmodstander? Altså som en, du kommer op imod, hvor du bare ved, uanset hvad jeg gør, så har jeg det bare svært her. Altså, og her snakker vi ikke, altså... Generelt... Alle har det svært med Federer, men... Ja. Ej, generelt har du skrækmodstandere. Du har nogen, du virkelig ikke kan lide at møde. Jeg havde for eksempel en koreaner. Okay. Han tænkte lige som... jamen, jeg spiller for dig, så siger det er ham, fordi han... Jeg tror faktisk, at slog ham en gang. Det må være en tilfældighed. Men de andre gange, der fik jeg simpelthen bare en røvfuld. Det lå bare dårligt til mig, og det så man også altså med nogle af de gamle spillere, hvor altså Sampras, Magnus Larsen var et godt eksempel på en spiller, han virkelig ikke kunne lide at møde sig selv, nu ligger med i verden, så er der altså måske bortset fra Federer, er der altså nogen, man ikke kan lide at møde. Ja.
Så det er jo vigtigt at gå ud og lige tjekke, hvad er forholdet. Hvad er den indbyrdes historie? Hvad er den indbyrdes historie? Det er noget, man tager med over og siger, skal jeg møde ham igen? Altså? Ja. Det kan godt være irriterende. Altså. Og især hvis det er et underlag, man har mødt ham på før. Og nogle gange, hvis det er et nyt underlag, så tænker man, okay, alt kan ske her, især på græsset. Altså. Ja. Ja. Men er det en, man har tabt til mange gange, så det var sgu en dårlig lodtrækning, tænker man. Altså. Og ja. det har en betydning. Ja, man er jo lidt bagud allerede fra starten, ikke? Jo, det synes jeg, man er. Det er lidt mentalt, ikke? Og kommer du tilbage på det første sæt, så ved man, så er der bare langt vej. Ja, jo, det synes jeg. En ting, der måske nogle gange derimod kan være sjovt, det er, hvis man møder en, man har mødt udenfor. Ja. Det er ikke altid en fordel, fordi så føler man, at ham har jeg styr på. Eller hun enden har jeg styr på. Ja. Og en gang, hvis det har været tætte kampe, så kan den altså meget let lige tviste over til den anden vej. Okay. Det ser man rimelig ofte. Jeg havde selv en, hvor jeg slog en person i kvalifikationen, mødte den samme person, fordi han kom ind som Lovie Luser i hovedturneringen. Ja. Og så tabte jeg sort. nogle dage efter. Så jeg vil sige, hvis det ligger for tæt på hinanden, så er det måske ikke altid en fordel, men hvis der har været den der, at du kontinuerligt har set personer sammen mange gange til den her person, ja. Så er det noget, man skal holde øje med. Hvad med psykologisk, tænker jeg på? Hvis man står over for spillere som for eksempel Nick Kyrgios, som man ved kan brænde sammen noget af, hvad er oplæg, det skal være. Altså, tænker man, inden man går på banen, jeg skal simpelthen bare tørre for at holde tungen lige i munden her, så på et tidspunkt så eksploderer jeg. Altså, tænker man sådan noget, når man sidder over? Du ved godt, at der er nogle spillere, som har svært ved at styre deres temperament, og som kan... Det er jo noget, man virkelig skal holde øje med, altså nogen, der kan finde på at stå lidt af i kampene. Ja. Og det ser man måske endnu mere på græsset, hvis du kommer ned med det der break der. Hvis du fører 2-0 i sæt for eksempel, og så kommer ned med break i tredje sæt, så kan man godt finde på at sige, ja. Det her sæt, det er ikke det, jeg er der ikke lige ved at kontrere, når vi rammer fjerde sæt igen. Altså. Ja. Det kan man sige, der har man lidt længere at give af på herresiden end på den side. Ja, det har man så, ja. Det er ikke helt så dyrt at sætte. Det er jo ikke så unormalt, at man ser... Man ser det der med, at der er en, der vinder 2 sæt, og så det 3. sæt. Mm. Det kan smutte lidt af os. Ja. Det var en hel masse gode fif til, hvad du skal holde øje med, når du skal finde rigtig gode vedmål under Wimbledon-turneringen. Husk, at vi i et par andre udsendelser ser nærmere på mulighederne for herrerne og damerne til at stryge til tops i turneringen. Og også igen assisteret af Christian Pless. Forløbig, tusind tak, fordi I gik med.